Hej venner, og velkommen til den her video. I dag der skal vi prøve lidt forskellige... var det japansk eller kinesisk? I dag skal vi prøve lidt forskellige japanske snacks. Det skal jeg have med her. Og vi skal selvfølgelig give dem karakterer fra 1 til 10, som vi plejer. Og grunden til at sige det er fordi, at i dag der har jeg en gæst med. Jeg har nemlig Nicoline med. Ej, det er fordi jeg skal trykke hende frem, så jeg gør lige sådan her. What? Hej morfar. Nå. Ja, det er den første video, jeg laver lige noget med i. Det er også lidt stort, kan man sige. Jeg går lige ud af den. Vi tager lige en funder. En hvad? Hvad tager vi? Jeg ved ikke, hvad hedder de funderne? Hvad hedder de? Så gør vi sådan her. Godt, så fik jeg også styr på det. Men skal vi ikke bare komme i gang? Vi har 5 ting med, og som jeg sagde før, så giver vi karakterer. Fra 1 til 10, og vi giver en karakter hver. Hvem skal vi det først? Jeg synes faktisk, du skal prøve at vælge. Så tager vi den her. Det er noget jordbær, en art tyk gummi måske. Nu siger vi måske, men vi har faktisk prøvet den her før. Det er den eneste, vi har prøvet før. Men vi synes alligevel, at vi vil tage den med, fordi den er ret sjov. Når man gør sådan her, lige især, så ligner det faktisk lidt et stykke tyk gummi. Og det smager også ligesom tyk gummi. Og konsistensen den er også ligesom tyk gummi. Den ser også sådan her ud. Skal vi prøve? Ja. Og så er den rigtig hård faktisk. Den er meget hård det her. Ja. Ja. Det kan vi godt afslutte her. Jeg har fandme min. Er du? 100 år senere. Nå. Så skal vi give karakter. Jeg vil kunne give den en 5'er. En 5'er. For den var meget hård. Ja. Hvis den ikke var hård, så ville den komme op på en 7'er. Jeg vil sige, jeg har lidt svage tænder, så jeg giver den 4. Så skal vi have ting nummer 2. Den her, som er en form for japansk sodavand. Og det er det klassiske japanske stil, der med låget. Og det er det faktisk også jordbærsmag. Så ligger der noget. Ja, det var en hand. Skal du over og være faren? Nu er han ikke med mere. Hvad skal der her? I kan se, at den ligger her i toppen. Og det er altså sådan her, de drikker sodavand i Japan. Sådan som jeg har forstået det. Kan du starte? Ja. Okay. Den er meget sød. Det er ikke en, jeg vil drikke meget af. Nej. Den er meget sød i det. Altså man kan godt smage jordbær smagen. Altså, selve designet på flasken, allerede der er jeg lidt ude, tror jeg. Og smagen... Smager det noget dansk vand? Ja, noget, ja, det smager faktisk sådan blå kæld med... Med noget jordbær eller noget. Jeg er ikke imponeret, jeg giver den 2. Det er ikke en, jeg vil købe. Nej. Nå, den her, lad mig købe den, hvis... Der er også andre slags, skal vi lige huske at sige. Ja, det er tur. Kig kan med jordbær. På bagsiden er der også lidt forskellige varianter, man også kan vælge. Det var en eller kris, og så... grøn te. Ja, grøn te. Sagde jeg, at det var normalt. Jeg ved ikke, om du sagde, jeg har der i starten. Men alt sammen købte de normalt. Ja. Det er sådan nogle små søde nogen. Have a break, have a KitKat. Så kan du give din KitKat til en, du holder af, og så skrive navnet. Ja, det smager okay. Altså, det er ikke en, jeg skal have mange af. Hvis man bare lige mangler lidt sukker eller et eller andet, så tror jeg egentlig, de er fine nok. Altså, de smager fint. Ja. Man kan godt spise dem, men så hellere have en normal KitKat. Ja, jeg synes, de bliver lidt varme, faktisk. Jeg vil nok give den 7 ud af 10, for jeg synes, den smager godt. Okay. Så man skal ikke have for mange. Jamen, jeg giver den 6. Ja. Okay. Yes. Så. Hvad? Så har vi den næste, som er... Pokémon Kicks, eller noget. Jeg håber lidt, der er Pokémon-kort indeni. Det kunne være lidt fedt. Det er der måske nedunder. Hvad?
Nej. Det er den. Der er den her inde i. Og det er jo ikke et Pokémon kort, men det, det er et eller andet sjovt i hvert fald. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg vil bruge den til. Jeg tror mere, at man er glad for, at man fik noget. Jeg tror, okay. jeg kan godt lide, at der er sådan en overraskelse i. Det er ligesom sådan en is, man fik der med Line. Så er det sådan en overraskelse i. Det var fedt. Ligner de der, hvad de hedder? Jamen det hedder, hvad er det? Hvad de hedder, de blå der? De er bare noget tykkere. Er det knoppers? Ja, det er knop, det ligner knoppers. Nej, det ligner den første del, ligner. Det mangler lige resten. Ja, ja, men det er stadig tæt på. Jeg tror bare, det er vafler og sådan noget chokolade. Ja. Det er meget sjovt. Ja. Det er i hvert fald ikke noget for mig. Altså... Så kan jeg vælge heller en knoppers. Der er ikke noget, der slår en knoppers. Men det der, det er noget tørt noget, det skal jeg have. Altså jeg vil sige, hvis vi skal måle den med en knoppers, så er det klart, så kommer den aldrig op på det niveau. Jeg tror, jeg vil nok give den 4. Jeg vil nok give den 1. Ja. Og den sidste... Det hedder Poggy, og det er også noget, man kan få rigtig mange forskellige varianter af. Som jeg ser, der er mange forskellige steder i verden. Mm. Ved ikke om... Jeg tror ikke, det er japansk, det her. Jeg tror, det er sådan noget meget internationalt. Jeg ved heller ikke, om Kikat det er japansk. Jeg tror ikke, det er. Det er det jo ikke. Det er bare, fordi de laver deres animation af det. Ja. Men det her, det er med Almond Crush, og det er altså valnød. Nej, det er det ikke. Det er bare nød, det er mandler. Det er mandler. Sæt. Men nu er det så, jeg ser, det er først set nu. Her så ser man, at de er en drink. Så det er lige før, jeg tror, at det er noget, der vil være godt at putte i en drink. Men jeg kan bare ikke forestille mig en drink, hvis jeg gider have med chokolade. Eddie! Det er ikke kvalig, det her. Det kan jeg se allerede nu. Det dufter meget mandler. Det smager sådan lidt fint. Jeg synes ikke, det smager så meget. Men du kan godt smage mandler. Altså der er vi også nogen, der rigtig godt kan lide sådan en prinskiks. Det er så også godt. Mm. Så vil jeg godt give dem her 5. Ja, men bliver det hurtigt færdig med dem. Og så er det ikke, fordi smagen er så speciel. Jeg vil faktisk godt give dem 6, på grund af udseendet på bakken. Jeg synes, det ser rigtig lavt ud, men det skubber sig lidt. Ja, et 6-tal. Jeg vil nok give 5. Ja. Ah. Det var det for den her video. Vi fik prøvet lidt forskelligt. Og jeg tror godt, vi kan konkludere, at... vi køber det ikke. Nej, der er ikke noget af det her, vi sådan har lyst til at købe igen. Altså, der er ikke noget, der smagte bizarrt på den måde. Altså, det var alt sammen sådan noget, man godt kunne altså, spise. Men I skal huske at smide en like og subscribe. Lige præcis. Yeah. Det er fuldstændig rigtigt, som Nicoline siger, at I skal selvfølgelig huske at smide et like og subscribe, hvis I kunne lide, hvad I så. Mm. Og det er første gang, Nicoline, hun er med i en video. og det er jeg rigtig glad for, at hun vil være. Hun kommer selvfølgelig til at være med i nogle videoer fremover, ikke hva'? Jo. Jeg har faktisk lovet på min kanal, at jeg skulle have 500 subscribers før. Men der går lang tid. Hvor mange er sådan? Du må ikke tage med den. Der kommer helt sikkert mere med både mig og måske også Nicoline, hvis jeg kan få en overtale igen efter det her. Og ellers så vil vi bare gerne sige tak for nu. Og tak fordi I så med. Og tak fordi at... I følger Kasper. Ja, tak fordi I følger mig. Vi ses! Hej!